fire gutter uden gå, så gør jeg mig. Vi vil ikke samle guld i bunke. Bunke. Hesten den kan sagtens bære vores køjetøj. Og måske tre fire viskedunke. Hvis kreditten så pludselig siger stop, må vi kigge os om efter job. Men hvis vi møder en vanskelig bas, så får han tæve os. Hvis en dame har fundet en ven, og hun ønsker at give sig hen, og det så viser sig, han er et klods, så kommer I med os. Hvis der er brug for hjælp, er vi klar, og vi vil bruge alt, hvad vi har, hvad vi har. Hvis en bande er blevet for fræk, spreder terror og rædsel og skræk, hvor skal man så blive af med det os? Det er lige noget for os. Vi er fire gutter, der står sammen last og bræst. Vi er faktisk ikke til at dele. Nogen af os har måske en enkelt lille last, men til sammen udgør vi en hele. Hvis en kvægdrift er langsom og sej, for en stul er jo engang et kvæg, der pruster og sparker og brøler i tos, til den får hjælp af os. Hvis en kvægdrift går pludselig amok, ryster rytterne så de får brok. Hvem går i sadlen, giver tøjlerne los? Det gør sgu en af os. Hvis der er brug for hjælp, er vi klar, og vi kan også rydde en bar. Dejlig bar. Hvis salunen har visket en masse, og slet ikke kan sælge et glas, hvem vil så købe det hele på klas? Det vil sgu en af os.